Call Villa 3 a.m. Klokken er 3 om natten. Det er currently Crackhead hour. Vi spiller Chin Chin Samurai. Bro. Det kan godt være, at jeg er fuld. Men det der shit, det er fucked up. Jamen, vi er høje. Det er noget andet. Og er I fucking high? Ja. Christian, jeg havde troet bedre om dig. Hvad? Jeg havde troet bedre om dig. Jamen altså, vi er høje på 13. Bruh. Oh shit. Okay. Hvor mig? Okay, kom du med. Nej, jeg er ikke med. Tintin. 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 Og Tintin. Tager du OChin Chin? Ja. Og Biro. Men var det der, du sagde? Tintin. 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 Og Tintin. Biro. Tintin. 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 Tintin Samurai. Det er nu problemet. Er det... Okay, godt. Okay. Tintin. Tintin. Samurai. Chin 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 Okay. Chin Chin. Chin Chin. Chin Chin. Chin Chin. Chin Chin. Biro. Oh, Chin Chin. Biro. Samurai. What a Hvad er der, hun har kørt på en skærm? Hvad er det? Hvor er vi dårlige? Okay, jeg starter. Chin-chin. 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 Oh, chin-chin. Biro. Chin-chin samurai. Chin-chin samurai. Samurai. Sha-keen. Samurai. Sha-keen. Chin Chin. Biro. Chin Chin. Samurai. Chin Chin samurai. Chin Chin samurai. Chin Chin samurai. Chin Chin. Er det din tur eller min tur? Det er bare Chin Chin. Chin Chin. Chin Chin. Chin Chin. Og Chin Chin. Biro. Og Chin Chin. Biro. Samurai. Sha-keen. Chin Chin Samurai. Hvem stod er det? Jeg sagde noget. OMK. Gigi. Nej. Fuck.
ちんちん Biro. Okay, come. Ching ching. Biro. Yes, ching ching. No, you say what ching ching? I said ching ching. Okay, come. ちんちん侍。侍。sha-keen. ちんちん。ちんちん。侍。No, ちんちん。Biro. ちんちん。侍。sha-keen. ちんちん侍。Okay.